Frys for helvede! Halløjsa. Er det her, du går og gemmer dig? Hej, min dreng. Jeg synes lige, jeg vil komme og give dig et knus. Du skal ikke bevæge dig. Jeg skal hilse mange gange fra alle. Jeg har lige været op hos morfar og Bente. Og hos mor Johannes. Jeg skulle hilse fra alle dine venner. Jeg går lige lidt rundt og kigger i huset, ikke? Så kommer jeg tilbage. Kan du se, hvem det er, Thijs? Det er sgu underligt, det her. Du skal bare vide, at jeg savner dig helt vildt. Men bare kæmpe videre. Det skal nok gå. Ikke? Det er sgu svært. Kæft, hvor det er sjovt at se dig igen. Eller mærkeligt. Men du gør det godt, skat. Vi ses, skat. Ha' det godt. Hej. Kom, Thijs. Der ser jeg gaden.